wish right now. Her er Jon Rasmussen med en servicemeddelelse. Op mod de kommende helligdage har de fleste banker på Sjælland fået ekstra kontanter. Så det burde ikke være noget problem at hæve i hverken banker eller hæveautomater, da de er fyldt helt op. Det er Jon Rasmussen, siger ha' en god dag. Vi kommer ind af den her indgang, så vil der stå 2 vagter, en på hver side af indgangen. Og inde i selve banken har vi 2 bokse, en i hver side, og der er bemanding på begge bokse. Når I har stjålet pengene i boksene, så løber vi ud af samme indgang, ud til bilen, og så er det bare hurtigst muligt afsted. Nå, er I klar? Ja. Yes. Det er et røveri. Læg det ned på gulvet. Hvad fuck laver du?